Fuck. Står du meget i vejen, mand? Gå nu væk. Flyt dig nu. Hold kæft, en grim jakke, mand. Ej, den er virkelig latterlig, den jakke. Du bliver bare fed med at stå i vejen. Fucking ledninger, mand. Jeg hader iPods. I det mindste har jeg noget nice musik. Jeg skal bare nå det. Ej, gå nu væk. Bøsrøv. Du er fandme også grim. Hold da kæft, hvor er det bare en lort i dag. Kom nu, lys. Det skulle da ikke lufthavnen, det her. Flyt dig. Åh nej. Hej, har du ikke 2 minutter? Nej, jeg har fandme ikke 2 minutter. Kan du godt gå væk? Ej, det er en gågade for helvede. Og hvad vil du? Hold da kæft, en klovn. Flyt jer, Susie og Leo. Ej, hvor du gør. Ej, du kunne godt have trænet de der baller, hva'? Hold da fest. Perfekt, jeg har det hele. Fuck, jeg har travlt. Fuck.